Hej og velkommen til Skovgårdsnyhederne. Københavns Kommune er kommet med et nyt tilbud til unge, der ønsker at blive konfirmeret. Humanistisk konfirmation er et tilbud til unge, som ønsker at gå ind i overgangsfasen fra barndom til ungdom med et kursus i livssyn og den rigtige måde at opføre sig på. Formålet med kurserne er at styrke de unges evne til selvstændig tænkning og ordentlig opførsel. Det bliver aktuelt i 2013, og er i alt 96 unge humanistisk konfirmeret i 2016 i Danmark. Vi har mødtes med en af de humanistiske konfirmander, der nu vil fortælle en lille smule om, hvad det er. Hvad går humanistisk konfirmation egentlig ud på? Det går ud på at lære om racisme, menneskerettigheder og hvordan man skal opføre sig som menneske overfor andre. Ja. Hvor foregår det så, hvis det ikke er en kirke? Det skulle have foregået på Det Kongelige Bibliotek, men fordi der kom så mange i det der kommer her, så er det på Skuespilhuset. Ja, okay. Hvorfor har du egentlig valgt at blive humanistisk konfirmeret? Det gjorde jeg, fordi at jeg tror ikke på Gud, og så var det en mulighed for at lære noget nyt. Okay. Hvordan foregår den her konfirmation så? Altså er det sådan ligesom en helt normal konfirmation? Ja, det er det samme. Det hedder også konfirmation, fordi de vil holde det sådan som noget af det samme, bare med en anden. Ja, og også det samme tøj. Og... Ja, det er også det samme. Men der... Og det var så Kalle Esbjørn Tøfner, der fortalte om, hvordan han havde valgt at blive konfirmeret.